se, at der er mål til Randers FC. Der er mål til Randers FC. Vi har skuer. Isak arbejder med fisker meget godt defensivt arbejde af spilmand. Skulderson igen som tøver. Det dårlige af islændingen. Vi vil gerne have frispark. Får det ikke. Det er en stor mulighed til Bjarnason. Og så står den 1-0 til Randers FC. Og det sker, fordi Skulderson, han igen træffer en rigtig skidt beslutning. Han ligger ned i græsset stadigvæk, islændingen. Jeg vil gerne have frispark. Og det er altså godt sat ind, det der. For det er langt ud fra, ja. Og skal han have frispark der? Ja, det er der i hvert fald nogen, der vil dømme. Og det synes jeg godt, han kunne have fået. Han kommer hårdt ind i ham, Nikolaj Poulsen. Og så er den egentlig gået i stå, og den der tænker man, tag en berøring. Fremragende sat ind af Bjarnason.